Hej og velkommen til. Der er simpelthen ro på, Albert. Kom lige ned. Slap af. Der er sket noget fuldstændig sindssygt. Hvis vi tager en sindssyg skala, så prøv at tjekke. Sindssygt er her. Det der sker er her. Ekstraordinær luksus. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Som I nok ved, så har jeg lavet en sang, der hedder Emoji. Bussin' an emoji. Bussin' an emoji, yo. Og jeg ved ikke, hvordan, eller hvorfor, eller hvad der sker. Men Emoji-sangen har amerikanerne simpelthen fået øje på. De har fundet den et eller andet sted, de har siddet og søgt. Emoji, Albert Dyrlund, nice. Og hvad sker der, når amerikanerne finder en sang? Så laver de en film ud af det. Så de har simpelthen lavet en emoji-film. Og ja, I hørte det. I hørte det, mand. Emoji-filmen. Lyder det lige sindssygt, eller hvad? Og nu tænker man sikkert, kæft, hvor skal jeg ind og se den film, fordi så er Albert sang med. Yes, det troede jeg også, ikke? Men nej. Så ringer jeg til mig og spørger. Nå, altså, er min sang intromelodien, eller den med soundtrack, eller hvad sker der? Så siger de bare, nej, der er ikke nok emojis med i din sang. Hold nu kæft, mand! Der kan jeg godt love for, der blev jeg... Blev jeg godt nok lidt sur, jeg gjorde. Emoji-filmen, den er premiere den 3. august, og det er lige om lidt. Men prøv at høre, det stopper ikke mig. Det kan jeg godt fortælle. Jeg vil have min sang med. Den skal med. Men ham fra Emoji-film, jeg snakkede med, han sagde, der er ikke nok emojis med i din sang. Okay. Jeg tænker, hvad gør man? Kommer på den mest geniale idé. Vi skriver simpelthen et tredje vers med flere emojis, så jeg kan komme i biografen og få min sang spillet og blive verdens bedste emoji-mand. Så ja, så jeg har simpelthen tænkt mig at skrive et tredje vers til emoji-sangen. Så lad os se, om vi gider bruge det. Så lad os gå i gang med det. Yes. Og Albert, hvordan gør man det? Jo, vi starter med at sætte os ved klaveret. Åh, ja. Bare gør det, som du gjorde sidst, Albert. Kom så. Er med, hunde? Hunde elsker den. Op og spil. Kom. Er jeg klar? Okay, cool. Okay, vi skal finde på nogle emojis. Okay, jeg har en her. Jeg har lige fået en emoji af en pige. Det var en delfin og en dreng, som der skulle skrige. Delfinen, den sagde, Albert, du er... Prøv, det holder ikke. Vi skal have noget professionelt lave på sagen, fordi jeg har kun i dag til at lave det. Min bror, Bertram, han kender så mange emojis. Vi gør det. Bertram! 1, 2, 3, grip! 1, A! Prøv at tjekke på det, hvad er det, Albert, jeg sidder lige og ser noget. Prøv lige at fortælle mig, hvad er det der? Kom. Det er emojis, du har fået. Det er emojis, Bertram. Ved du, hvorfor jeg kaster emojis i hovedet på dig? Kan du bare sige det? Du tænker nok, det er løgn, det her. Men, min sang er simpelthen gået internationalt. Din sang? Ja, hvilken sang, tror du? Ulle. Nej, emoji skudde. Prøv lige at gå ind på YouTube. Jeg fandt det her den anden dag. Prøv at gå ind og skrive emoji. Prøv at kigge. Så er jeg der. Jeg er selvfølgelig øverst. Prøv at kigge, hvad der lige nede under, Bær. Hvad er det? Emoji-filmen. Emoji-filmen, Bær. Hvad er det? De har lavet en film om min sang Emoji. Jeg skal besvare Addis sms. Hej, hvad er det her? Hvad? Send en emoji. Kan du se det? Velkommen til den hemmelige verden inde i din telefon. Og nu spørger du sikkert. Så skal bror man i biografen. Har det noget med din sang at gøre, eller? Ja, for helvede, det er sgu da derfor, de har lavet den jo. De har ikke taget sangen med, men nu skriver jeg et tredje vers, så vi kan få min sang med. Hvordan vil du gøre det? Det tænker jeg, du kunne hjælpe med. Hvorfor skal jeg? Fordi du kender så mange emojis, Bær. Kom, du kommer lige ned og hjælper. Du får lige lov at få tøj på. Godt. Okay, Bær. Er du klar til det, Bær? Jo. Okay. Jeg spiller den, som den går. Så siger du en masse emojis. Kom, Bær. Kom så. Hvad skal jeg? Bær, det er dig, der kender alle emojis nu jo. Altså, det fungerer ikke det der, hvis du ikke kan lave det, mand. Det er ikke mig, der skriver sangen. Lorte-emojien. Lorte-emoji. Kom, du har en, Bær. Kom, tag den. Spil lidt, Bær. Kom. 3, 2, 1. Nu. Kom nu, Bær, du kan sgu da godt spille den. Bær, nej, det fungerer, Bær. Bær, prøv, det fungerer ikke. Du henter nogle trommer. Trommer? Og så spiller jeg klaver. Hvad? Vi arbejder, kom, sæt dig herovre. Jeg får en emoji af din mor. Det var en lort. Det var en lort. Det fungerer ikke. Kører det. Det er dig, der kender emojis, den der. Delfin. Delfin, okay. Send en emoji. Bare send en emoji, oh. Pas, Bær. Hey, jeg har fået en delfin. Fik jeg min mor. Delfinen, den sagde, at jeg var blevet stor. Jeg fik en hånd. En hånd, der vinkede til mig. Den sagde, Albert, jeg har lavet en film om dig. Emoji-filmen, emoji-filmen. Jeg kunne ikke se mere, nej, det var emoji-filmen. Det var heller ikke min sang, jo. Emoji-filmen, emoji-filmen. Jeg vil være med i emoji-filmen. Det går ikke. Jeg kan mærke, at jeg skal have ro. Nej, det fungerer ikke. Gå op og se din film videre, eller hvad? Det kørte sgu det. Nej, jeg skal lige have ro og sidde og skrive lidt. Ah, godt. Nu tænker vi rigtig klart over, hvilken emoji der er. Der er den danske flag emoji. Så er der bare en sur emoji. Så er der en glad emoji. Og så er der... Der er græsker emoji. Her, der har vi det vigtigste. Bare send et græsker. Ved du hvad, venner? Jeg tror, vi har den. Jeg kan mærke det.
Bertram! Hvad? Gæt hvad? Jeg har fået skrevet den! Kommer du ikke ned og filmer det, hvad? Så skal jeg også sådan, hvad, så skal jeg være med. Filmer det, så kan du sige lidt. Det er lidt nederen, hvis det sådan, du får hele æren for det. Så skal mit navn altså også stå i rulleteksterne. Nej, du har ikke været med til at skrive det jo. Er du klar, Bert? Ja, jeg er klar. Jeg tror, den bliver fucking dårlig. Nej, den gør sgu dig! Jeg har ikke noget med emoji at gøre. Jeg har den nu. Emoji-filmen spurgte, om jeg vil lave en sang. Jeg sagde kun, hvis at jeg må være med. De sagde, det må du godt. Bare synge om lort. Så jeg har skrevet lidt. Det er stort, ja, det er lort-emoji. Regnbue-emoji. Og så delfinen. Brø-emoji. Du sendte mig en emoji, der var sur. Så sendte jeg en, der lige havde taget en lur. Sagde jeg, hvad med at sende en citron? Det dur, for jeg kunne se det på dig, mærke det på dig. Emojien med ild og emojien med skildpadden. Var det der? Det var det, Berg! Hvad siger du? Det lyder sgu da mega godt. Skal du så sende det ind til den nu, eller? Jeg sender det ind nu. Vi sender det ind, og så vender vi tilbage, når vi har fået svar. Jeg tror, den kommer med. Ja, der var mange emojis. Hey guys. Ja. Jeg tror, der skete det, vi alle frygtede. Ja. Jeg siger det bare, som det er. De synes, det var lort. Måske også, fordi jeg sang lidt om en lort-emoji. De sagde, det fungerede ikke. På en eller anden måde kunne jeg også godt forstå, men prøv, jeg havde en dag til at skrive det. Prøv lige at slappe af. Men jeg har en sindssyg anden nyhed. Jeg sendte til mig, så sagde de, vi synes, det er lort. Men vi ved, du har dobbet lidt tegnefilm og lidt forskelligt. Så de spurgte simpelthen, om jeg vil lave en lille rolle til emoji-filmen, hvor jeg lægger stemme til filmen. Og det har jeg sagt ja til. Min sang er ikke med i emoji-filmen, men jeg spiller en lille rolle i emoji-filmen. Yes. Jeg spiller ham drengen, som der siger, bare send hende en emoji. Bær! Jeg har en god og en dårlig nyhed. Kan du huske, vi lavede det der for 2 dage siden med emoji-filmen? Ja. Hvad med det? Den er ikke kommet med. Bær? Den kom med. Okay, vil du høre den gode eller dårlige nyhed først? Den gode. Jeg skal lægge stemme til emoji-filmen. Jeg har fået en lille rolle. Seriøst? Ja! Hvad er det dårligt så? Vores sang blev ikke valgt, men det er jo lige meget altså. Hvorfor det? De synes, den var lort. Ja, vi sang også om lorte-emojis og alt muligt, mand. Du skulle lade være med at synge det, jo. Ej, bare slap af, man kan ikke vinde hver gang. Og vi vandt på den her, nu skal jeg lægge stemme til filmen. Det er min dag, der er udlagt det. Hvad med mig? Jeg vil sgu også ikke stemme så. Jamen, der var ikke nogen stemmer til dig, så... De laver snart en Ulla-film. Slap nu af. Så endte jo alt godt. Perfekt. Luxus. Jeg er så glad for, at emoji-filmen simpelthen har spurgt, om jeg vil lægge stemme til den. Det er luxus. Emoji-filmen har simpelthen givet mig lov til at holde en konkurrence, hvor der er en vinder, der kan vinde 4 billetter til emoji-filmen. Og det vil du gerne. Du vil også gerne ind og se mig, når jeg har lagt stemme til den. Og alt, I skal gøre for simpelthen at vinde de her 4 billetter, er, at du skal hoppe ind på Musical.ly. Så skal du lave en Musical.ly til min sang. Emoji-sangen. Bare send en emoji. Luxus. Så skal du bruge hashtagget emoji-filmen og biografpremiere. Og så skal du simpelthen tagge mig. Det er alt, så kan du simpelthen vinde. Jeg laver selv en video derinde på Musical.ly om nogle dage, som I kan hoppe ind og tjekke. Alt er jo bare luksus. Derefter så kan I også holde øje med Lakserytteren og Kuba og nogen, der hedder Filippa og Isabella. Musical.ly profiler, hvor de også vil lave nogle konkurrencer. Så håber jeg bare, at I har nydt at se den her video. Jeg har haft det så luksus. Det har været nice at prøve at skrive 3. vers. Det fungerede ikke. Jeg har simpelthen fået en stemme i emoji-film, og det er jo luksus. Og jeg elsker at lave tegnefilm. Men det kan være, at jeg ser jer den 3. og 8. hvor vi skal ind og se filmen. Så kan du møde mig og Lakserytteren og alle de andre. Tak fordi du så med. Ærgerligt, at I ikke gad at bruge min sang. Men sådan er det. Husk at hoppe ind og høre noget emoji og Ulla og gør hvad vi. Tak fordi du så med i hvert fald. Vi ses. Hey! Send an emoji. Send an emoji.